For 20 år siden var SD Kjærsgaard stolte af at kunne sælge en Holland Ford 8970. Den mest moderne, revolutionære og mest teknologiske traktor for sin tid. Her har vi så vores værdige aftager af 8970'eren. New Holland T8 420 Autocommand. New Holland T8-serien har i dag Fiat Powertrain motor. Det er med den nye teknologi inden for motorteknologi. Det er en 4-tier A-motor, vi kører med. Den bruger omkring 20% mindre brændstof end tidligere modeller. Det nye design af T8'eren gør det muligt at dreje op til 45 graders vinkel, selv med en fuldautomatisk affeder foraksel. Og med den længste akselafstand på markedet leverer den maksimal stabilitet. Autocommand gearkassen leverer maks udnyttelse. Med sine 4 punkter med 100% mekanisk gennemgang giver den mest effektive trinløse transmission på markedet i dag. Fra 0 til 40 km/t. Ingen grupper, kun blødt kørsel hele vejen. Kombinerer du det med T8 420-modellen med 419 hestekræfter, har du den mest kraftfulde trinløse traktor, du kan forestille dig. New Holland ved, at komforten er vigtig. Det får du i den nye T8 med affeder kabine og sidevender 2 armlæn. New Holland T8-serien med Autocommand er i dag standardudstyret med sidevender 2 armlæn. Hele transmissionen styrer du her i armlænet med dit kørehåndtag. Alle funktioner du skal bruge i marken har du i armlænet her. Det eneste vi mangler nu, er at få din brugte traktor i bytte. Jeg garanterer, at du får en byttepris inden for 12 timer. Så kontakt mig på telefon eller e-mail 24 86 76 37.